Børge har problemer. Han bestiller en lift fra Ringkøbing Skjern Liftudlejning. Ringkøbing Skjern Liftudlejning er også Kaspers samarbejdspartner. Vi har liftet til et hvert formål, både privat og erhvervsmæssigt. Med Ringkøbing Skjern Liftudlejning når du det, du skal. Book en lift på 97 35 15 16 eller find os på Facebook.